gang af den store færøske forjæger, bøje von Færøerne. Og vi har den farlige ninja, Minna, lige i hælene. Hun vil nemlig gerne op på toppen af bjerget. Yes, here we go. Så er ekspeditionsleder Bøje og den farlige ninja, Minna Sing, ved at nå toppen. Ja, simpelthen. Og man kommer sådan til at tænke på Superduas sang. Står på en alpetop, står og kigger på det sne. Nu er jeg endelig kommet længere op. Hvad fanden skulle jeg egentlig her? Skulle jeg her? 700 meters bjerg. 700 meters bjerg? Ja. Wow. Og det er færgerne, så er det til blokfløj. Okay. Den er godt nok ikke afsnit herfra. Se, hvor det er faktisk. Vi tager lige en udsigt her omkring. Og det er Klaksvik, vi har hernede. Tjekker vi ud fra toppen af en halve top på Færøerne. Og mine damer og herrer, vi bliver værre og værre.